Hej og velkommen til Bilguiden, der i dag er taget til et af Danmarks største bilhuse, Bilernes Hus i Silkeborg. Og det er fordi, at her der kan jeg samle de her fem elbiler, der står bag ved mig. Det er de fem mest solgte elbiler. Bilerne, der står bag ved mig, er, som I ser ud til venstre, en ID4. Så har vi Skoda Enyaq. I midten en Tesla Model Y. Og efter den en Volvo XC40. Og til sidst herover der får du en Audi Q4 e-tron. Og hvad er det så, der gør, at det er de her fem biler, der er de mest foretrukne? Det prøver jeg at dykke lidt ned i videoen her. Når man kigger efter en elbil på størrelse med de her fem mest populære elbiler i Danmark, jamen så er man selvfølgelig også interesseret i at få noget plads, ikke mindst i bagagerummet. Jeg står her ved Audi Q4 e-tron, og her rummer bagagerummet 520 liter. Det er ikke det største bagagerum af de fem her, men det er heller ikke det mindste. Der er en bundplade her, man kan løfte op, og så er der plads til lidt ladekabler nedenunder. Du kan også tage bundpladen og køre den ned i bunden her, så får du altså lige ved at skyde på en 7-8, måske 10 cm mere højde i bagagerummet her. Og så er det jo for mange også et stort spørgsmål om, der er plads til barnevognen. Og der har jeg lige fundet den mest gængse odder her, så lad os lige se, om den også kan være der. Der er jo mange måder at pakke barnevognen i bagagerum på. Jeg vil nok altid jo for så vidt muligt prøve at kunne holde hjulene på stellet. Det er jo rigtig fedt, man ikke skal til at tage dem af. Og så måske ind med stellet først, og så enten måske endda faktisk sådan her kan den godt ligge. Så kan man have lidt ekstra bagage herovre på liften, hvis det er med, så kan liften jo også gå ind sådan her, hvis man ikke har plads til, eller skal have plads til så meget andet. Lad os se, om det lykkes. Det gjorde det. Så i hvert fald et styks odder barnevogn uden hjul af stald kan godt være bag i en Audi Q4. Nu står jeg ved bagagerummet ved Volvo XC40, og lad mig lige nævne, det fik jeg måske ikke sagt med Q4'en, at hattehylden skal selvfølgelig ud for at kunne få plads til barnevognen. Så det gør jeg nok også her i XC40'en, fordi XC40'en er på papiret i hvert fald den med det mindste bagagerum. Det er også den korteste, og det gør altså ja, mindre plads her i bagagerummet, som kun skulle rumme 440 liter. Jeg synes nu, når jeg lige kommer fra Q4'en og herover, ikke at bagagerummet føles 80 liter mindre. Som i Q4 e-tron, der er et meget regulært bagagerum. Du kan sådan sætte tingene lige ind. Bundpladen her kan du faktisk vippe op sådan, og så lige sætte ned i sådan et hak. Og så er der faktisk en fin lille rumdeler herinde i bagagerummet. Ellers så har du en lille smule ekstra plads her nedenunder, hvor du lige kan lægge ladekabel eller andre små ting. Lad os se, om XC40's bagagerum det også rummer sådan en odder barnevogn. Ja, vi lukker. Men sandt, om det ikke også lykkes at få en odder barnevogn ind i XC40. Så også det kan den klare. Så står jeg ved bagagerummet på Model Y, og her har jeg altså åbnet op for et kæmpe bagagerum. Det er også af de her fem modeller langt det største. 854 liter. Godt nok målt ved Tesla, siger de helt op til loftskanten, men man kan uanset hvad sige, det er, så man kan diskutere lidt, hvordan måler man lige det her bagagerum, men uanset hvad, det er et kæmpe bagagerum på Model Y her, det må man bare sige. Her i bunden, der er der mulighed for at åbne for noget af bunden her, og så er der igen endnu flere liter her nedenunder, hvor der rigeligt kan ligge et ladekabel og ja, mange flere ting. Det går rigtig dybt ned, må man sige. Og derudover så er der jo også et stort frunk i den bil her. Det kommer vi lige tilbage til. Lad os lige se, om ikke, og det tror jeg, vi kan, få plads til odder barnevognen. Den kan bare ligge sådan her. Den skal ikke engang stå på højkant. Den sætter vi bare sådan der. Så er der jo faktisk mulighed for, hvis man skal på weekendtur eller køre selfie eller et eller andet, og jo fylde op med en masse. Man kan selvfølgelig slå kalæsjen eller liften her helt sammen, det kan man selvfølgelig, men der er også mulighed for at lægge en masse ovenpå, må man sige. Lad os lige prøve at lukke og se, om ikke det dur. Men sandten, jo. Så odder barnevogn plus meget mere. Ingen problem i Tesla Model Y.
så står jeg ved Skoda Enyaq'en, som med sine 465 cm er den næst længste af de fem her. Den er lige 10 cm kortere end Tesla Model Y, men fordi den jo også er forholdsvis lang, så kommer det også til udtryk i størrelsen på bagagerummet. Enyaq'en her kan rumme 585 liter, og når man lige står ved bagagerummet her og lige har kigget på Y'eren, så kan man lidt undre sig over, hvordan hulan Tesla synes, de kan proppe 300 liter mere i deres bagagerum. Det er imod væk en slat. Og det er også det, der illustrerer lidt om, hvordan det lige er, man måler det der litertal i bagagerummet. Er det med bundpladen taget ude? Er det helt op til loftshøjde osv.? Så de der litermål, dem skal man jo lige tage med et gran salt. Men de alligevel, kan man sige, når man kigger på det her, et udtryk sådan generelt for, hvor store bagagerummet er. Her nedenunder bundpladen, der er der ikke mulighed for at køre bundpladen længere ned, men der er et lille bitte rum her til lidt småting under bundpladen, og også til, at man kan lægge ladekablet, for der er heller ikke noget frunk i en Enyaq her. Så men lidt ekstra plads er der her under bundpladen. Lad os lige se, om der også er plads til en Odder barnevogn. Sådan. Og lad os lige prøve at lukke for bagagerummet og se, om ikke det lykkes. Men sandt, om ikke det gjorde, der er selvfølgelig også plads til Odder barnevognen i Enyaq'en. Så er vi kommet til den sidste af de fem, og det er ID4. Og som du kan se, så er der altså, det er også den billigste af de fem, jeg har taget med her. Der er altså ikke elektrisk bagklap i den. Det kan selvfølgelig fås, men ikke lige i den, jeg har hævet med her. Så det er faktisk et af de, kan man sige, eksempler på, at du selvfølgelig ikke får alt med, når du så også giver en billigere pris. Jeg tænker lige, at jeg tager hattehylden ud med det samme, fordi vi skal jo prøve at kigge på, om der også kan være en Odder barnevogn i den. Men ellers så er der et rigtig fint og rummeligt bagagerum i ID4. Ikke helt så stort som søsteren Enyaq, men dog hæderligt. 543 liter er der plads til, og ja, føles stort og rummeligt. Igen med lige indsætning som i Enyaq'en og de andre. Og du åbner op for det samme under rum her. Ikke lige ruminddel som Enyaq'en ved siden af, men ellers bare et stort fint rum her. Og der kan du også skyde bundpladen ned under, og så får du lige, hvad hedder det, så får du lige lidt ekstra luft nedenunder, lige måske en 5-7, næsten 10 cm mere i højden på bagagerummet. Men ellers rigtig regulær lige indsætning, og lad os se, om Odder barnevognen den kan være der. Den kom ind der, og så lukker vi. Og men sanden, der var også plads til Odder barnevognen i ID4. Frunken, altså det her bagagerum foran i bilen, omme ved motoren, som der jo, hvor der jo er lidt ekstra plads ved en elbil, fordi motordrivlinjen ikke fylder så meget. Det er der også, men kun i Model Y og XC40. På MEB-platformen, altså Volkswagens med Audi, Skoda og ID4, der er der ikke noget frunk foran. Men ved Y'eren, der får du 115 liters ekstra bagagerum heromme foran, som du åbner med en knap inde på skærmen. Og ved XC40'eren, der er det den gode gammeldags med håndtaget over til venstre, du lige hiver ud. Og så åbner du også for et frunk, der er lidt mindre, cirka en 30 liter. Men altså, ideen er her, at du jo kan lægge noget ekstra opbevaring, og så måske især ladekablerne. Og det er jo, hvis du er på langtur eller et eller andet, og lige pludselig kommer til et sted, hvor du skal bruge dit eget ladekabel, så er det jo meget bekvemt, at det ikke ligger i bunden af bagagerummet, altså nede i det her ekstra rum om bag, så du skal have alle dine ting ud for at kunne komme til ladekablet. Der kan du bare have det liggende heromme foran, og så er det altså noget nemmere at komme til. Så et plus lige ved de to biler er, at der er det her frunk omme foran.